Jamen, så er jeg på vej tilbage til skolehjemmet igen. Men lad mig lige komme med en hurtig anmeldelse. Og så vil jeg komme med en detaljeret anmeldelse i morgen, fordi jeg er træt lidt nu. Så jeg vil gerne give den 9 ud af 10, fordi at det ikke er for alderen værd. Hvis du ikke er til visual eye candy, altså visual pleasing med CGI eller sådan noget der. Hvis du ikke er til det, så skal du ikke se den. Og hvis du heller ikke er til science fiction med filosofiske tanker og dybde historie, hvor at de snakker meget med hinanden, og der kommer rigtig mange dialoger omkring med cybernetics og alt sådan noget med, hvordan for konsekvenser det har eller sådan noget der. Hvis du ikke er til sådan noget der, så skal du ikke se den. Men hvis du har set animeen og læst mangaen og synes, de er gode, så kan jeg helt klart anbefale, at I ser den. Så jeg er glad for, at jeg har set den, og jeg er glad for, at jeg har været med til Another Gala-festen, og det var rigtig, rigtig, rigtig fedt at være med til den. Jeg fik købt volume 1 af Deluxe Edition af Ghost in the Shell mangaen, og den regnede jeg med at læse igennem os, og så fik vi også noget slik. Og så vi den også i IMAX 3D, så det var også mega fedt. Jeg kan helt klart anbefale at se den i biografen, så jeg kommer helt klart til at se den igen på et senere tidspunkt sammen med mine venner, fordi jeg der har aftalt med dem. Så yes, hvis I kommer til at se mig på et eller andet tidspunkt, så husk at sige hej. Og jeg er glad for, at I har set min video og min videoblog. Så vi ses det næste gang. Peace!